Hej Jan. Man kigger på kameraet, siger jeg. Ja, det gør jeg ikke. Jeg fik sgu da ikke nogen point, jo? Nej. Fuck mit liv. Jeg døde i vandet. Fuck mit liv, nu gider jeg ikke så syge sig eller noget. Ja, hej. Det er ikke noget at jokke med. Ej, det seriøst ramte jeg mig? Det gjorde du sikkert. Jeg fokuserede på kameraet. Hej der, Dan. Ja. Nu kan jeg godt lige hurtigt hej. Ja. Så fik vi high farm. Ja, vi skal lige have den her. Min simple ting. Det bliver vi simpelthen nødt til. Ham der har simple gadgets. Jeg har også mit gadget. Jeg har mit meget nederen gadget, som er fucking dyrt. Ved du? Til 3.494 eller sådan noget. Sådan nogle briller, kraftedeme med dyre. Ja, du har gået til Louis Linsen. Tro på det, der er de meget dyre. Nu det er. Jeg ved ikke noget om, jeg kan ikke se nogle briller, så Nej, jeg ved bare, at de er stadig meget dyre derovre. Og det er ikke det, vi skal sidde og reklamere. Hvis vi skal reklamere for noget, så er det... Da-da. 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 Haha, fucking idiot, har rigtig tårnet af. Da-da. Ej, vi sidder bare og spiller Battlefield 3. Fordi vi har prøvet at kæmpe for at få fuck det. Nå, du lagt den. Men for damn. Shit! Springer! Det gjorde jeg faktisk også. Damn, you too slow, bitch. Nej. Nå. Fuck ham der lige 91 eller 21 eller hvad. Jeg tror der står 91. Kolonel faktisk. Pang 7. Gør vi? Ja. Nå. Ja, jeg med. Det vil sige, vi hører min musik. Ja, det er derfor, den er så dårlig. Hvor lang tid er det siden, du har lavet YouTube-nummer? Kring år, cirka. Jeg lavede den i 2011, men jeg er begyndt at være meget mere aktiv nu. For eksempel nu, så optager jeg det her. Ja. Altså hvis I gerne vil have, at jeg skal lave gameplays, så må I skulle lige subscribe, så jeg får sådan en HD-bevæger. Tak. Fordi ellers skal jeg ikke lave gameplays. Fordi jeg ikke kører computer, jeg kører PS3 ligesom ham. Jeg fik det bare før ham. Jeg er level 38, 39, 40, 39, ja, tror jeg. Og vi skal ikke sige, hvad klokken er. Lad os bare sige, at den er lort. Hvad er den egentlig? Jeg ved ikke. Det kan vi lige se. Godmorgen til jer, der står op nu. Og så skal vi lige sige til GXP Gaming. Punkt, vi var før dig. Han plejer nemlig altid at uploade det om natten, fordi han pakker billedcomputer eller noget andet. Han står og uploader, så når han går i seng, så klapper han den lige sammen, så står den og uploader. Ja, shoutout til ham egentlig, fordi han er en dejlig dreng. Ham Gix der. Har du noget at sige til Gix? Og Gix, det stod rimelig sejt, det var, at du spiste 1 kilo bacon. Hvad spiser du spiste det ikke? Ej, okay, men det var sgu mange at lave. Jakob, det burde vi lave, når jeg får 100 subs. Det vil være Wonderbeer, men så må du få noget andet. Nej, fordi det er 4.000 subs. Og Christoffer fra Multicrabs, når han får 1.000 subs, eller sådan noget 500 subs, der har han lovet mig, eller sådan noget, jeg gav ham ideen med, at han skulle spise en hel kage. En hel lavkage uden hænder. Fordi han plejer aldrig at spise så meget kage, det har han også selv sagt. Så shoutout til Multicrabs med Z i stedet for MU, altså L. Hans navn er MULTICRAPZ. Jeg skal helt til ham der, og jeg tror han er level 95, for det? Det er ham der er level 38. Han er level 38. Det kan jeg se.
se, han er også en multitræner. Han er også premium, så... Jeg er lige glad. Fuck, det er lortepræmien, hvorfor fordi du har det. Bare fordi jeg fik det gratis. Ja. Kæft. Jeg kan godt lide at blære mig. Kæft, sagde. Jo, shit. Du kværker mig. Nej, okay, bare ud med det. Det er ikke helt det der. Og så Benny One, altså Green Studios, og Pjavn, og Stupid Ogos, og Dildimus. Alle dem der, de er sgu seje. Og Gibbocraft, og Sofie med vingerne, og Kode, DKHD. Der er sgu mange, jeg gerne lige vil sige hej til. Jeg vil gerne sige hej til alle sammen. Det er Jacob nok også gerne. Girls in here, where do I begin? Ah ja, jeg har en dårlig sangstemme, jeg ved det godt. I må gerne rage på det, hvis det er det. Jacob, hvilken kanal uploadede vi på? Min eller din? Hvad? Uploadede vi videoen på min kanal eller din kanal? På min kanal. Jeg har ikke noget nu. Ja, men nu er det jo mig, der optager, og mig, der snakker mest. Hvorfor spørger du så? Kraft med være min far, mand. Jeppe! Jo. Ja! Så lægger vi den bare på Spektrum. Det kunne vi også. Så kan vi lave en debut til dig. Ja, det synes jeg faktisk. Og så synes jeg også, vi skulle se min selvfølgelig. Hvad? Så synes jeg faktisk også, vi skal se min. Ja, så må du lige logge ind på den først. What the fuck? Okay, mit attempt one-handed. Tap, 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 tap. Jeg flyver. Snart det går, så kan den ikke være kold, og hvad er det for? Og derfor går den kold. Ja. Åh, hvad? Javn. Så hvis du overlever det der også. Så er den der, nu har vi musik på nu. Ja. Så skal vi lige se Jakobs kanal. Jakob, nu bliver vi jo så nødt til at gå ud af den. Ud af musikken for at kunne se den. Folk er til på at ramme der. Det er sådan Jakob, han har sådan. Ja. Den ser ret tom ud. Og så kan jeg vise jer min. Den ser også meget tom ud. Nå, lærer. Det gør den sgu da. Fucking svært at skrive. What? Marie Kuth Råvad Winning. 5 abonnenter og 315 visninger. 315. Dap, dap, dap. 25.5.2011 Jacob lavede jeg min kanal. Jeg bor i Bob, og ja, I får ikke min adresse. Hvor er så lille, så du hurtigt finder på sådan det? Ja, jeg går sådan tit rundt. Hvis ikke jeg spiller, vil jeg som regel gøre. Men som er næsten hver dag. Nej, jeg er begyndt at skære ned. Fuck you, God. Se min baggrund. Min baggrund er dig. Hold op. Dab, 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 Ja, okay, dab. Mark, du burde blande med. Nu har vi set din hjemmeside. Ja, de har også set din. Din er bare kedelig, for der står 0. 0. Ja, jeg tror ligesom lige, vi skal lave Sort. Nej, vent. Er det sort eller hvid eller grå? Ja, okay, jeg Kan jeg nu også huske. blevet farveblind. Ja. Det er slet ikke fordi, jeg kan se den der pink. Oh my god. Oh my god, man. Det værste, det er, at jeg skal sove sammen med. Og det skal ikke misforstås, og det er det der akavet, men fuck det. Altså, der er ikke så meget at sove, vil jeg lige sige. Nej. Klokken er 2.56. Det er det værste der. Jeg skal faktisk gå op og gøre rent i mit hus, eller i vores hus. Så får jeg løn for det. Virkelig dejligt. Tro på det. Det gør jeg faktisk. Det er rigtigt. Altså, hvis jeg arbejder, så du så løn for det. Er det det, du siger? Din fucking Og fuck, der er noget i den. Er det bare til min? Nej, det er din. Din, det er den, der er blevet voldsknittet. Nå, det er rigtigt. Det var dig, der gjorde det. Det var den der kejle, der lige pludselig synes, at det var virkelig sjovt at kaste mig midt på jorden. Og Ja. har sagt asfalten. Det er faktisk brolæggende. Det var sten. Og ja, det gør det meget bedre. Ja, fordi de er lidt finere.
De skraber ikke lige så meget. Og han kunne da godt have gjort det med diamanter, så havde det været lykkeligt. Altså, hvis jeg smed dem ned på diamanter, så er de jo ligesom blevet våde. Jeg må hoppe ud. Jakob, kan du sige farvel? Fordi jeg tror, jeg afslutter nu. Ja, vi ses YouTube. Ja, jeg vil også sige, vi ses. Eller. Jeg håber, I ikke er vant til... Hygge, hejse, det er godt, du hej. Det er godt, du. Hej. Ja, ved du hvad? Vi tager den hej, rigtige. Lisa. Vi gør ligesom Lübeck. Eller vent, det var Forsing og Fisken. Ja, dem mister Forsing og Fisken, eller Fire from the Beneath. De skal også have et shout-out. Ja, fordi de lavede den der konkurrence der i Skype og sådan. Det er godt, du. Hej.